Thank you.
Det er fint, og så kan vi lige gå over på den der kopter samtidig med. Det var fornemt. Sådan. Udfører, har du meget strøm over det nu? Ja, der er ingen problem. Nej, kameraet. Ja. Vi lige have det. Så, hey! Her. 2-2. Nu trækker jeg på.
Jeg kan godt lige, han bare lave den der. Helt refleks, han ser engang, den kommer. Nu kører. Nej. Find frem med skab og så. Den er ikke rigtig. Den er ikke rigtig. Det er galt, ikke? Ja, det var lige for dig. Nej. Fik. Ej! Ja, det er det lort. Det er ikke bare svært, det er møgsvært, det der. Nu kan jeg flyve igennem, Mads. Nu kan jeg. For helvede! Hey! Nej, hvad laver vi? Right name.